Det må på baggrund af de vægtige beviser, jeg netop har gennemgået, stå helt fast, at tiltalte har realiseret gerningsindholdet i straffelovens bestemmelse om grov vold og legemsbeskadigelse. Dels ved den 2. september 2005 at have slået forurettet i tindingen med en flaske, dels ved i umiddelbar tilknytning hertil at have knust flasken og brugt denne som redskab til at skamfere forurettets ansigt. Som følge af det klare forsæt til legemsbeskadigelse... Vil anklager lige komme herop? Du taler utrolig godt dansk. Nå, jamen, jeg er jo også født og opvokset her, så... Jo, men alligevel. Det er flot. I forhold til, at du er... Du fortsætter bare. Det er godt. Knæk og bræk. Det er sådan en gammel dansk talemåde. You can do it.